guess I'm made to want to say yes. And since the situation is not so bad, I think I'm in Afrika, som så mange andre steder, der er det en ressource. En del af forretningsplanen, kan man sige, med en del af folk, men ikke folk, som er i Afrika, er det, og det to lystsæsoner, som også selv nævnte. Det kræver kunstplanen og store mængder vand. Det er både en sponsor ressource.